Hej med jer. Jeg vil fortælle lidt om mig selv. Jeg hedder Mia Lund Jochimsen, og her på billedet kan I se mig, og så godt nok min ekskæreste, men jeg havde ikke lige et andet billede. Jeg vil fortælle lidt om mig selv, så her har jeg lige skrevet nogle ting ned, sådan lige hurtigt. Jeg er 23 år gammel. Jeg bor alene i Haderslev. Jeg har boet i Haderslev i 4 år, og i de 4 år har jeg boet sammen med min ekskæreste på billedet før. Jeg kommer oprindeligt fra Thynager. Jeg læser til folkeskolelærer, ligesom alle andre på UC Syd. Jeg bruger meget min tid på min familie og mine venner. På billedet herovre kan I se min lillesøster og min lillebror og mig helt ude til højre. Jeg bruger meget tid på at rejse også. Jeg har rejst meget og forventer at rejse meget. Jeg synes, det er spændende at lære om andre kulturer og religioner, og det hænger også sammen med de fag, jeg har valgt, men det fortæller jeg lidt om bagefter. Mit skoleforløb, det hænger sådan sammen, at til at starte med gik jeg på Tønder Kommuneskole, som er en folkeskole. Herefter gik jeg så på en 10. klasse, som hedder Tine Vest, som også ligger i Tønder. Derefter tog jeg HF, som havde en linje, der rettede sig direkte mod pædagog og lærer, så jeg har hele tiden vidst, at det var det, jeg gerne ville. Dernæst så tog jeg VUC i Tønder, hvor jeg kun havde dansk, så jeg har lidt erfaringer fra det med voksenpædagogik i forhold til, at jeg selv har gået på VUC. Så startede jeg på læreruddannelsen lige bagefter med linjefagene dansk 4. til 10. klasse, kristendomskundskab og samfundsfag. Og jeg forventer egentlig, når jeg er færdig på læreruddannelsen, at læse videre, så jeg en dag kan undervise voksne udlændinge på sprogskole i dansk og dansk kultur. Og det hænger også meget godt sammen med de fag, jeg har valgt. Ja, det var lidt om mig.